God dag og velkommen til anden episode af vores så dejlige Minecraft-serie. Lad os se, om vi kommer ned med brækbenet. Jeg kunne høre en zombie. Vi lægger ud, hvor vi sluttede sidst. Med at få bygget det der færdigt. Og det har vi tænkt os at gøre. Først vil jeg placere en helvedes masse torches, så der ikke spawner noget rundt om os overhovedet. Ja, jeg kan godt høre jer. Sådan der. Masser af arbejdsplads. Og alligevel ender der med at komme ind. Op fra et fanghul. Okay, hvad var vi i gang med at bygge? Vi skal bygge nogle søjler. 2, 3, 4. Vi starter med at bygge første etage op. Derefter anden. 3, 4. Ja, jeg synes vi brækker ben lige meget, hvor vi hopper ned. Lige højt over det hele. Perfekt. Au. Det er spændende at se, om vi skal til at samle noget mere cobblestone. Jeg husker, hvor meget jeg fik samlet før. Har vi nok? Så skal jeg hen i vores midlertidige hus og kigge. Vi har rigeligt. Det var fandme dejligt. Sådan. Så det er bare, hvad fanden det skal bygges af. Det skal bygges af Oakwood. Ja, det må du sgu nok hellere. Det blev Oakwood. Skulle nødt glemme noget. Ja, men hvad må gøre sådan her. God dag, min kære zombie. Det var hyggeligt, du kunne komme i dag. Men ærligt talt så... ærligt talt så gider jeg der faktisk ikke. Der kommer snart noget DayZ ud. Det skal I glæde til. Fordi der sker nemlig noget sjovt. Nu gider jeg så ikke afsløre, hvad det er. Men der sker noget sjovt. Hvorfor er den samlet den? Den er jo syg i hovedet. Au. Samler de fucking rådne kød op. Den skal ikke ødelægge noget, jeg har lavet. Eller dræbe os for den sags skyld. Okay, hvordan gør vi det her? Vi hopper ud i vandet. Det nåede vi også kun lige. Kom så. Bring it on. Hvad kan du? Det kunne den. Okay, lad os æde det æble. Sådan. Så skulle bruges meget mere træ, end jeg forventede her. Har vi virkelig ikke mere træ? Skal vi dybsøges til fældetræ? Vi skal dybsøges til fældetræ. Fair nok. Dødt. Du kommer til min held igen.
Sådan, så mangler vi bare alt. Der var jeg til på at slå mig selv ihjel. Okay, lad os starte med at lave en form for indgang. Det må vel være midten, det her. Der og der og her. Her holder vi indgangen. Perfekt. Se, nu kommer det spændende så. Det er, hvad skal vi gøre nu? Jeg ved ikke, om vi starter med at bygge et tag. Eller hvad vi skal. Det ved jeg ikke, hvad skal være bygget ud af. Hvad har vi ikke noget? Vi kan måske lige gøre sådan, vi kan arbejde i fred. Det kan da altid være noget. Så fælder vi hele det lort der. Hey, vi havde birkentræ. Vores gulv, det skal være ude i birkentræ. Har jeg lige besluttet. Undtagen lige her. Der skal det ud af cobblestone. Men ellers så skal det faktisk være ude i birkentræ. Sådan der. Og så går vi bare i gang med at grave gulvet ud. Sådan helt standard, stille og roligt. Ja, jeg ved det godt, jeg postede 2 af de her episoder i træk, men det er bare ligesom det er. Fordi det er lige Minecraft, jeg føler for nu. Bagefter kommer der noget DayZ ud, og der kommer Forest ud. Venter bare på, at de fikser det save game. Så er det faktisk ikke snart, det kommer ud. Det var faktisk forkert sagt af mig, det kommer faktisk ud om 2 uger, tror jeg, hvis det var. Jo, 2 uger. Hvilket er noget lort. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvor meget jeg skal klippe i den her serie. Jeg ved ikke, om det kommer til at være klippet i den her. Det gjorde det i hvert fald ikke, eller det var der i hvert fald ikke i den sidste. Ja. Og destruere lyset. Perfekt, så går vi bare i gang med at sætte en helvedes masse birketræ. Og så bliver det her sådan en rigtig lille fint starterhus. Og så tænker jeg lidt, at vi laver en underjordisk base. Den går vi i gang med som næste projekt. Sådan der birketræ, så fælder vi alt det lort lige efter vi har lavet sådan en økse. En lille økse. Hvad fanden? Nå, tak. Tak. Vi skal faktisk bruge... Hvad laver jeg? Okay, sådan der. Bum. Og bum. Sådan her, det må vel... Det må være fint. Sådan her. Hvorfor har jeg 2 økser? Jeg har lavet en før. Hey, vores... Ja, det skulle ikke vokse ud nu. Og vi skulle gå i gang med at fælde huset her. Det var rigtigt. Fælde huset, mener jeg med at rive huset ned. Det var faktisk det, jeg mente. Så nu tager vi lige en runde.
Ja, og vi har en god nyhed. Jeg har en rigtig god nyhed faktisk. Vi har rundet 10 subs. Hvilket betyder utrolig meget for mig. Så det er til dem af jer, der har subbet mig. Det er 1000 tak. Det er sgu glad for. Så må vi håbe på, at der kommer flere, ikke? Okay, nu må måske bare være nemmere at stå hernede. Og det her, der kommer måske ikke egentlig rigtig til at være noget edit i det her serie. Nu når jeg lige tænker over det, jeg ved godt, jeg sagde det med klipningen før. Men ignorerer det slet lidt, for jeg tænker lidt, at det skal være en serie, hvor jeg kan sidde og slappe fuldstændig af, uden at skal tænke på, at jeg skal gøre alt muligt. Heller ikke, jeg har gjort det i andre videoer. Men det har jeg tænkt mig at gøre fremover ved andre videoer. Undtagen lige i den her serie. Så jeg tænkt mig at prøve at, edit lidt mere, men havde vi sgu have regnet ud. Okay, vi har snart fået fælde, der er lortet. Og er klar til at bygge en underjordisk mine, så vi kan mine non-stop. Så det bliver dejligt. Måske også snart til at tænke på at lave noget mad. Eller skaffe noget mere mad. Det kan vi også lave derinde, for vi kan lave sådan, eller udenfor måske, vi kan lave sådan en lille have. Jeg vil gerne have at lave alting, så jeg kan stå i fred med alting. Det må I sgu godt lige kunne følge mig i. Så er vi snart færdige med at fælde huset. Det er fandme dejligt. Jeg skal også snart se om jeg kan skaffe mig en intro. Fordi at jeg er alt for retarderet til at lave en selv. Hvis der er nogen af jer, der ikke finder ud af at lave en intro, så må jeg meget gerne lave en til mig. Så gik den økse sgu i stykker. Det var sgu ikke særlig meget, den går holde til. Og så den. Der mangler vi kun 3 rækker. Okay, det er færdigt med pointtid. Jeg kan mærke, at jeg snart trænger til en cola. Den følelse kan jeg vel godt lade det stå. Så lige rydde ud der, så der er mere plads rundt om huset, udelukkende fordi det ser 3 gange pænere ud. Hold kæft, han er køn. Hvis vi tager dig ned, og så med dig. Perfekt, så placerer vi lige lortet her til at starte med. Og så alt det, der skal op i kisten, det skal op i kisten. Er det dødt? Det kan vi ikke bruge til en skid. Det der kan vi heller ikke bruge til en skid. Det kan vi lige så godt få brugt. Sådan. Jeg mindes, at han... fuck, det vi henter den. Den nægter jeg mist. Sådan der. Op igen. Jeg kan høre noget. Jeg ved ikke hvorfor jeg bruger en pickaxe til det. Sådan der, ikke derned, tak. Tak. Au. Eller ikke au, for du ramte mig ikke. Men fuck dig. Du skal ikke dræbe mig. You can't kill me. Der er en creeper. Jeg kan ikke lide, vi bor
Ligner bare, at vi bruger sådan rimelig ustabilt, som om det hele snart falder sammen. Så jeg ved sgu da, hvad vi gør. Farvel, grotte. Og farvel, creeper. Der lukker jeg inden for evigt. Det er sæt med lære det. Hvad vil jeg gøre ved det? Ingenting. Så får vi til lige at der aldrig har været noget der. Bum. Sådan der. Og så lad os komme i gang med at lave vores mine. Jeg tænker lidt skal være... det er ikke det jeg skal bruge. Det skal være lige her. Jeg burde virkelig snart til at lave en skovl. Nå ja. Det hul, det lapper vi lige. Bum. Og så videre ned. Vi kører langt ned. Gør vi. Og så begynder vi altså bare at grave ud. Fuck, jeg har ikke lige tænkt på, hvordan fanden vi skal komme op. Okay, vi har dødt. Vi fik lige hurtigt noget først. Vi skal lige have en anden vej op. En vej op, hvor vi ikke lukker det hele lortet af. Vi skal nemlig lige have lavet nogle stiger. Og dem mener jeg, man laver ud af rene pinde. Så vi laver alt det her om til pinden. Og så hvad laver ham der? Ja, det er ikke sådan der. Jo. Så placerer vi bare pinden sådan her. Det er ikke sgu for langsomt det der. Mange kan vi lave. Så åbenbart 7 laver vi. Jeg kan høre noget der dør. Sådan der, nu har vi en hel del stiger. Okay, vi har kun 24 stiger faktisk. Så det var vi til 4 tobakker ned. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Okay, fair nok. Okay, så lad os få bygget stigen op. Jeg har det som om jeg laver en eller anden type... Nej. Jeg troede jeg placerede stiger rundt om. Det gør jeg åbenbart ikke. Sådan der, hvis bare lige har placeret noget sten her rundt om i stedet for jord på et eller andet tidspunkt. Og sten der i stedet for det cobblestone. Men det er udelukkende fordi, at jeg er alt for perfektionistisk. Og så går vi ellers bare i gang med mine. Så vi vil grave 20 herinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Jeg tror vi nøjes med 10. Fordi at, vi er ude til at finde det helt fint her. Bare lige så vi ikke glemmer det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Så placerer vi en torch her. Så i hvert fald ikke glemt noget. Så går vi i gang med mine. Det var sgu ikke særlig meget, jeg fik der. Men det er det vist her. Og så laver vi ellers bare en etage mere på et eller andet tidspunkt. Okay, her var ikke mere. Fair nok. Det kan vi lige dig til igen. Og der var noget. Tænk hvis jeg overså det.
Har jeg overset noget mere? Jeg har ikke overset noget mere. Okay, hvor langt må den så hernede af? Det må jo så også være 10. 1. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Jeg er lidt imponeret over, hvor hurtigt han kan svinge sin pickaxe. Hvis man laver det om til forkortelse, så hedder det... Jeg er nogenlunde forvirret over, hvordan han kan svinge sin pick så hurtigt. Hahaha. Min gode humor. Hvor langt graver vi nu hen? Måske vende det, jeg graver ned derhen af først. Og så herhen af. Okay, det er fint. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så skulle vi meget gerne ramme det andet. Og vi fandt noget mere. Havde jeg ikke en pickaxe mere med? Nej. Nå, vi har fundet noget her. Okay, jeg lige får placeret en torch. Bum. Vi slutter episoden. Lige snart vi lige kommet op og sat noget mad over. Så slutter vi desværre den her episode her. Og vi har stadig ikke noget at tage på. Men det kommer. Bum. Okay, så lad os lige få sat noget mad over, inden vi slutter. Det kan vi godt. Det er meget lidt af mad, vi har. Der må 2 stykker kul for det skyld. Det tror jeg nok, det her. Og så er vi altså bare klar til at mine bagefter. Nå. Vi ses i næste episode af denne dejlige Minecraft Let's Play. Hej hej.